fra blomsten af Danmarks ungdom til en noget mindre uskyldig ung mand. Motherfucking fuck! Så jeg kom ned her til for at bringe censur til Danmark. Filmer han. Okay. Hej mor. Men mor råd kaldte mig pigespejder! Julie, du pisse lækker for satten! Vil du ikke gifte dig med mig? Jeg vil da gerne overveje det. Okay! Og jeg kalder mig selv psykopat. Psykopat. Hold psykopat. Jeg kalder mig også selv Ole Lukkøj. Den lille Ole. For det er fedt nok. Jeg blev mobbet med vand i folkeskolen, så nu kalder jeg mig selv det. Så. In your face, mobbers! Skal vi høre noget? Hvad siger I? Hey, hvad er det for en by? Vorskøbing? Er det by? Hvad er det? Hør her, jeg er forvirret, men jeg vil lige ved at finde mig selv. Det kan godt være, jeg punker i morgen. Jeg er lidt nervøs for, at jeg skal ind foran dommerne. Jeg tårer rundt, mand. Så må vi se, hvordan det går. DJ, spin that shit! Julia! Fuck, skulle vi spare vores lille børns skar? Det skulle også der sig klar. Nu er det efter, at der var spørg. Politikken er død. Hele store penge ned. Det handler om at søde med gas ud og smette rød. De nakker i su. River fritidstu. Vi må gøre noget nu på gymnasiet. Gud er i manipulation. Hele munition. Det er manipulation. Hele munition. Hey! Jeg ser et lys. Der er ikke vinket ud. Vi har det lys. Der er ikke vinket ud. Jeg ser et lys. Hej, Julie. Hej, skat. Respekt, mand. Respekt. Hvad ser vi? Sådan. Det der, det er, du er simpelthen dansk raps Iggy Pop. Oh, yeah. Yeah. Tak, baby. Jeg er helt klar på, men jeg er en anden til bekymret for, hvad du kan finde på i næste øjeblik. Hej, Julie. Hej, skat. Ved du hvad, altså, jeg har aldrig set så meget energi på en scene, nogensinde. Ja, så skulle du prøve at se dig selv. Ej, du vinder bonuspoint. Jeg synes, du er skideskør, men jeg kan sgu lide dig. Altså, lima. Altså, ja, okay. Jeg må sige, at vi har jo en tendens til at blive dansk pladerballe normalitet her. Vi har en tendens til at gå mainstream-valgene. Jeg må følge mit hjerte og sige ja til, du skal videre. Hell yeah, motherfucker! Vi ses! Hej, Julie! Julie! Hold kæft, jeg glæder mig til at se den næste gang. Skal du have måske bo her lidt? Ja. Vi ses næste gang. Nej, mange tak. Forløbig har vi to jæger. Jeg siger til Felix og Mikkel, giv den mand lænker på og tag ham med næste gang. Tre jæger. Vi ses, skulder! Altid sådan! Bravo! Det er sgu da underholdende. Hvad vil du kalde det her? Komik, rap, dans, sang, helvede? Psykopatisme, hvis der findes et ord. Skår du lige op? Psykopatisme. Jeg har aldrig mødt sådan en menneske før. Aldrig. Men han har fået tre jærepil, så det betyder, at vi ser ham igen.